Ja, tak for invitationen og for lige at tage trådet op. Og jeg har slet en rød streg hen over public service og har det med folkeoplytning. Den der slide lavede jeg for et par uger siden, så det er ikke afspejlet af det, der skete i forbindelse med regeringens udspil om Danmarks Radios fremtid. Det er ikke fordi, jeg vil sige, at det kan være farligt at være forbundet med public service, men det hænger blandt andet sammen med, at, at public service er et begreb, jeg bruger mindre og mindre, fordi det misforstås fuldstændig. Altså det er en tankevægte, at Danmark formentlig det eneste land uden for Storbritannien, hvor man bruger ordet public service og medier. I alle andre lande bruger man et nationalt udtryk. Hvis I går ind og googler public service på engelsk, altså what is public service, så vil I på de første 3-4 opslag slet ikke finde noget om medier. Det handler om spildevand, affaldshåndtering, fyr- og så osv. Folkeoplysning har jeg også skrevet op, fordi jeg vil ikke bruge meget tid på at sige, at det meget skræmmende øh, scenarie jeg vil prøve at illustrere, det bygger fuldt ud på den eksisterende folkeoplysende formål i, øh, for biblioteksvæsenet. Det er altså, det jeg vil sige, det jeg vil vise, det skal ideelt i hvert fald kunne leve op til de eksisterende forestillinger om hvad folke hvad folkebibliotekernes øh, rolle er. Og jeg er blevet bedt om at præsentere scenarier i et publishers perspektiv. Jeg præsenterer kun et for der er ikke tid til mere. Og jeg har valgt det mest ekstreme, det der måske ligger længst væk fra det vi laver på bibliotekerne i dag. Og så vil jeg sige også med scenarie, jeg er hyret sammen med nogle andre af Københavns kommunes biblioteksvæsen for netop at lave scenarier for fremtidens bibliotek, og der arbejder vi med tre fire forskellige scenarier, og det er et af dem jeg har haft ansvar for, og det vil jeg sige en lille smule om i dag. I vil kunne læse mere om det, når vores arbejde er afsluttet i løbet af et par måneder. Det scenarie, jeg vil præsentere, det er Folkebiblioteket uden bøger. Jeg vil sige om scenarier, de skal helst være lavet sådan, at det er ikke en, det er ikke en prognose. Det er ikke en fremskrivning af, hvad vi tror, der vil ske, men det er billeder af mulige fremtider, som skal bringe os hen i en situation, hvor vi konfronteres med udfordringer og bliver nødt til at tage stilling til, hvad vil vi gøre, hvis det går i den retning. Så det er ikke en prognose, jeg præsenterer, det er en ekstrem variant af nogle tendenser. Her har I, i Folkebiblioteket i det mest basale bestanddele. Det er et hus, det er det, der ligger i det græske orteg, et rum, som indeholder bøger, der er en låner, og der er en bibliotekar. Det er de tre elementer. Hvis vi så siger, hvad sker der, når alle bøger kommer, hvis alle bøger kommer i digital form? Det er meget mere nereolen, men altså, der, der bliver ikke længere udgivet bøger på papir i fysisk form. Og de kan hentes direkte fra nettet. Hvad vil konsekvensen være af det? Hvis det nu går sådan, og der er, der er ikke tvivl om, at der er noget, der peger i den retning. Hvis vi tager skridtet fuldt ud, så er der ingen grund til at have bøger på biblioteket længere. Vi får dem alle sammen hjemme. Hvis vi alle sammen får dem hjemme, og der er ingen længere af af bøger på biblioteket, hvorfor skal vi så egentlig gå derhen? Ups. Vi bliver alle sammen derhjemme. Hvad skal hun så lave? hende der, damen på biblioteket. Hun forsvinder. Har vi så brug for teket for beholderen til bøger? Det har vi heller ikke. Hvad gør vi så? Det formidles over nettet. Og her kommer så det store problem. Og her, nu har jeg brugt ordet public service, det er igen af vandvarer. Her har folkebiblioteker og en række andre kulturinstitutioner, mest kendt til følge medierne, public service medierne, en fælles kæmpe udfordring. Og det har noget at gøre med kuratering. I tv, radio, der er den måde, man tilrettelægger kanalflået på, det er et kurateringsinstrument. Det er et vejledningsinstrument. Nogen vil sige et styringsinstrument. Det er fuldstændig det samme dygtige bibliotekarer gør. Når låneren kommer og siger, at jeg er interesseret i det og det, og bibliotekaren siger, at hvis du er interesseret i det, så burde du egentlig også læse det, eller nogen, der har det modsatte synspunkt, osv. Hvordan løses, hvordan løses den opgave? Hvordan får vi brugerne, borgerne, til at gå videre end det, de specifikt kommer og leder efter, eller det, de plejer at læse? Det er det gode bibliotekarer kan. Det er meget sværere, når der ikke er bibliotekarer længere. Så har vi Google, Amazon, Biblioteks.dk. Og jeg har tænkt lidt på, i forbindelse med det her scenariearbejde, hvordan jeg selv griber opgaven an. Altså, når jeg selv skal have bøger om. Og mit typiske adfærd, for det første, i de mange år, jeg er gammel universitetslærer, der sad jeg på, hvad hedder det, øh, Bibliotek, på Universitetsbiblioteket og arbejde. Nu er jeg begyndt at skrive meget her de sidste 10 år, og det er sådan, så at jeg kan skrive utrolig meget. Jeg kan tilgå litteratur, stort set uden at forlade min skrivebord. Men når jeg engang imellem går på biblioteket, så er det typisk det, jeg først googler et eller andet, jeg interesserer mig for. Så finder jeg noget om det. Når jeg så har fundet noget, der ser interessant ud, som jeg ikke kan downloade direkte, så går jeg ind for biblioteks.dk. Ikke for at søge mere, men for at finde ud af, har bibliotekerne den bog, og kan jeg reservere den? Og så går jeg over på biblioteket og henter den. Og normalt, når jeg kommer, er der ingen bibliotekarer, for jeg kommer uden for almindelig åbningstid. Når jeg så en gang vil går op på reolen for at se, om bogen er der osv., så, så, kommer der interessant kurateringsmekanik øh, ind igen, fordi så står jeg og ser og leder hen i Jeg, er gammel biblioteksbogopsætter. Det var mit første lønnet job, så jeg kunne decimalsystemet uden ad for 50 år siden. Det kan jeg ikke i dag, men så går jeg hen, og så ser at der er også den bog. Gud, der er dem der. Den har jeg aldrig hørt om. Pludselig så får jeg udvidet det. Alt det forsvinder jo, når biblioteket længere er der, der er ingen grund til at gå på biblioteket. Her har jeg lavet en meget skematisk illustration af to helt forskellige kurateringsprincipper. Det grå felt dernede beskriver den samlede litteratur, vi har i bibliotekerne, eller globalt for den sags skyld. Google, Amazon og alle disse. Sædvanlige søgemaskiner baserer sig på dette øh, skematiske princip, der er heroppe. I kan se, at man går ind og søger relativt bredt, så føres man igennem deres kurteringssystem ned til noget ret smalt, og det er den, det er den store, mereste cirkel dernede. dernede. ligger det, man søger efter. Men da det er afgørende for de her firmaer at få et mere salg, så lægger de ud, af I kender det fra Amazon, du har købt en bog om det og det andre, der har købt den bog, har også købt den og den og den. Det er de små, det er de små pletter, der ligger udenom. Det er afgørende for de her firmaer, der drejer sig om mere salg. De må ikke udvide perspektivet for meget, for så mister kunden sin interesse. Og så bliver der ikke mere salg ud af det. Det der er jo det, der vi kender fra hele det her med bobler og øh, så videre. Hvad gør vi i et folkeoplysningsperspektiv? Og her har jeg skitseret et nyt bibliotek.dk. Hvor feltet det skal forsøge at dække hele det der område. Så skal vi vende trakten om. Vi går ind og søger efter noget specifikt. Det er den smalle heroppe, og det er det, der svarer. Så får vi det samme, som Google kan. Men det skal bredes ud. Udfordringen er her, at der ikke rigtig findes algoritmer og algoritmesystemer, som er i stand til at brede fra det der ud til siderne. Fordi stort set alle eksisterende algoritmebaserede søgesystemer er baseret på mere salg. Der er en række forskere, som i nogle år har arbejdet med det, der hedder diversifying recommend systems. Altså, hvor man breder det ud, i stedet for at snævre ind. Det vil være opgaven på Bibliotek.dk at lave det. Det er og en række andre europæiske kompensøgelser har arbejdet med det i nogle år. Det er en kæmpe opgave. Den er så stor, så det DR ikke kan gøre det alene. Og derfor vil det også knive for et bibliotek at begynde at lave deres egne rekommendersystemer. Det er en meget stor kompleks opgave, og den skal løses på landsplan. Det er jo det for mig overraskende da jeg i en snak med nogle folk i KL for nogle måneder siden, fik at vide, at staten er vil ved, ved af med sin andel af IC. Så man kunne i virkeligheden sige, at det her er en opgave, der skal løses et sted i landet. Der skal kun være et af den slags systemer. Og det vil være selvfølgelig selvindlysende, at det er en videreudvikling af bibliotekstk. Det er en meget kontroversiel dataetisk opgave. Dette system vil jo rumme en enorm viden om mine læsevaner, hvilke bøger jeg har, hvad jeg interesserer mig for osv. videre. Det vil jeg ikke gå videre ind på. Jeg vil bare nævne det i forbifarten. Men jeg vil sige, at der er ingen vej udenom uanset om det boløse bibliotek kommer om 10 år, eller om 20 år, eller om 30 år, og jeg tror, at det er tidshorisonten, så er det en opgave, man skal begynde på nu, at på det, I hørte lige før, dem, der kommer bagefter, kommer aldrig imod. Og de her Google- og amazon er jo i fuld gang. Og jo længere vi lader dem løbe med mine søgevaner, hvor jeg først går på Google, og jo længere biblioteks.dk kommer bag efter den opgave, jo mere umuligt bliver den at løse. Så det er et eksempel på, at selvom scenariet virker meget utopisk og teoretisk og fjernt og urealistisk, så er vi nødt til at tage stilling til, hvad vi skal gøre med den opgave nu. Og jeg har kun at sige, at jeg håber, at I griber bolden, og at I går i fuld gang. Og så vil jeg sige tak for jeres opmærksomhed.